Nej, hvor sødt. Cookie. På dig. Wow. Nej! No. Sille, kommer du ikke snart med en? Sille, skat? Det er okay at være ked af det. Ulrikkes mor, hun synes, du skulle have det her. Hun har nok fået nogle rigtige nogen nu. Op i himlen. Kom snart ind. Ikke, skat? Gennem skyerne, op til månen, forbi stjernerne og ind i himlen. Vil du ikke nok blive her? Hvad fanden, Sille? Skal du ud og flyve? Lyserød. Hvor prinsesseagtigt. Hvor fanden skal man flyve hen? Giv mig den. Svar, Sille. Hvor skal du hen? Skal du ud og flyve? Gennem skyerne, op til månen, forbi stjernerne og ind i himlen. Hvor er barnet? Det er for kæmpe. Sille, du vil godt have vingerne igen, ikke? Så skal du også bevise, at du godt kan flyve. Kom. Hvis du virkelig skal ud at flyve, så skal du sgu fart på. Ja. Kom nu. Hurtigere. Det kan ikke tage så lang tid. Og nu de vinger på. Kom så. Hurtigere. Tempo. Hvad er der med dig? Du er ikke bange? Så er du ikke, eller hvad? Kom nu, spring! Brug vingerne. Spring nu. Så spring dog, de er så pæne. Du skal altså ikke gøre det. Sip! Spring. Der er ikke grænse for, hvor langt det kan gå, det der. Gennem skyerne, op til månen, forbi stjernerne og ind i himlen. Hallo. Jeg vil være her lige meget, hvad, Sille? Det ved jeg godt.